Jeg hedder Ea Borge, og jeg er uddannet på Det Jyske Kunstakademi. Det må blive 2011, det er færdig. Lige nu arbejder jeg jeg er i lære som orgelbygger hos Frobenius Orgelbyggeri i Lyngby. Mit projekt her til LAK Festival er, jeg har lavet 5 skulpturer i løbet af de sidste 3-4 år. Skulpturer, der ligesom er mekaniske skulpturer, mekaniske musikinstrumenter, papirorgler, papirmaskiner. Man kan beskrive dem på mange måder. De er lavet ud fra min interesse i mekanik og musik og mekaniske musikinstrumenter. Det startede med tandhjulene. Det startede med, at jeg ville lave tandhjul, og så endte det med, at jeg fik lavet den her ting og tænkte, det er helt skørt, ikke? Nu, det er jo et tandhjul. Og så fik jeg den så foldet lidt sammen på en anden måde, og så var det en bælg. Og så derefter, så var det sådan lidt, så skal bælgen blæse i noget, ikke? Og først ville jeg have luften til at få noget mekanik til at køre og sådan. Men så fandt jeg på det her med en pibe, orgelpibe. Og så virkede det. Og så er der jo kommet 3 skulpturer ud af det. Så det er jo spændende, hvad der sker næste gang.